ting omkring warmfiber fra Sudan, som jeg er meget imponeret over. Det er produktets måde at lægge sig ud på, når vi i forbindelse med isolering, at den er meget, meget nem at arbejde med. Vi kan blæse med fuld styrke og ikke ret meget luft. Det er en tidsbesparelse, og det støver ikke ret meget, så det er en kæmpe gevinst for os som isolatør at bruge et produkt, som er på den her måde. Jamen, som I kan se, så bruger vi jo produktet her varmefiber, som er et ganske udmærket produkt til isolering af diverse steder i huset. Og det er meget nemt at håndtere. Det er ikke så hårdt presset, så man kan jo egentlig bare, som jeg har vist lige om et øjeblik, at man kan egentlig bare skære sin balle op og stoppe det i og gå fra det. Frem for andre produkter, hvor man skal ligesom være lidt mere over det og dele det lidt, fordi eller det er lidt for hårdt presset, så maskinen ikke kan tage det bare ved at stoppe det i. Så. Og det er jo støver jo ikke mere end alt muligt andet, så i alt, så er det vel egentlig et okay produkt. Eller det er et okay produkt. Så som I kan se, det er meget nemt håndterligt. Falder hurtigt fra hinanden. Skal ikke gøre det store. Det er bare i maskinen og så ud igennem slangerne og så ind i huset.